Jeg hedder Gertrud Julie Birk, og jeg skriver pt. Min afhandling på HD anden del International Business Online Studie på CBS, der jeg til daglig bor i Stockholm i Sverige. Da jeg afsluttede min bachelor, fik jeg job i Corporate Finance i en marketingafdeling i Novo Nordisk, som jeg var rigtig glad for. Mit job bestod blandt andet i stakeholder management, forhandling og projektledelse. Jeg var interesseret i at videreuddanne mig, men jeg ønskede ikke, at det skulle være på bekostning af mit job i Novo Nordisk, og derfor måtte jeg finde et alternativ til en kandidat. HD var et oplagt valg, og jeg kunne fra første dag tage min nye viden med mig og benytte det i mit daglige job. International Business passer rigtig godt på mig, for det var vigtigt for mig, at min uddannelse fik lidt kant. International Business er en tynd kombination af international handel og markedsføring, som kan give mig flere muligheder i forhold til at følge mine internationale ambitioner. Det har været et super komprimeret forløb, og det er min fornemmelse, at man skal styre på sine prioriteter, når man begynder. Det er vigtigt at gøre ens nærmest opmærksom på, at man i en periode prioriterer anderledes. I hvert fald, hvis det er topkaraktererne, man går efter. Jeg er konkurrencemenneske til fingerspidserne, men blev alligevel i starten af andet semester nødt til at indse, at jeg ikke havde 100% at give af til både job og til mit studie og til min sportsgren. Jeg har en meget aktiv fritid, og jeg rejser meget gerne for at udleve mine aktive sider, der blandt andet tæller CrossFit, dykning, ski og adventure races. At læse online, det kræver altså pli og vilje, for det er rigtig nemt at komme til at lave noget andet end at læse, især fordi man ikke er fysisk til stede i undervisningen. Når jeg er i Danmark, så sidder jeg jævnligt på Solbjerg Plads og læser eller mødes med studiekammerater for at diskutere fagene. Det fede ved at være her er, at alle de andre også sidder og læser eller koncentrerer sig om et eller andet. Det hele handler om deres studie. Der er ikke nogen, der sidder og ser fjernsyn eller forstår mig ret. Folk laver det samme, om det smitter ligesom af, at vi alle sammen sidder og læser og koncentrerer os.